Fuck. Nå. Ja. Hvor var du hen? Bare Fitness World i Tilst. Tilst? Okay. Bor du også dernede? Nej, min familie bor i Silkeborg. Jeg er skilt fra min kæreste, så jeg ser kun mine børn en gang imellem weekenderne. Nå. Ja. Jo. Så hvad med dig og din familie? Ja, jeg bor ude i Brabrand. Ja, okay. Men jeg har sgu heller ikke nogen kone længere. Ja. Så det er også børn, det er lidt begrænset, hvad jeg får at se til dem. Ja. Vil jeg sige. Men Så går det er jo, livet må gå videre, ikke? Ja, ikke? Så går tiden sgu. Så og træne lidt. Ja. Så går tiden sgu også med så meget andet, jo, kan man sige. Så det altså, der er forskellige ting her i livet, og børn, de skulle det ene, og fint, det skulle det andet. Sådan skal det også være, jo. Selvfølgelig. Jamen, følger du med i byens hold, eller hvad? Ja, det er GF. Ja, Ikke sikkert. Og så Chelsea. Chelsea. Du ved det godt. Ja. Det koster det hele. Chelsea. Hvem er du fan af? Det er Barca. All the way. Ja, for sig. Ligesom alle de andre, ikke også? Ja, men det er da godt nok nogen, der siger. Ej, Så de er da bare bedre. ja, det er rigtigt nok. Det er sgu forskelligt. Selvfølgelig. Ja, bare lige herhen og så bare ind til højre her, så er det fint nok. Ja. Fedt, bare lige her. Yes, det er perfekt. Skide godt. Hvor lækkert. Hvor meget blev det så? 2,55. Yes. Har du, kan jeg lige køre på kortet? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg har også nogle drikkepenge på. Ej, det vil jeg godt. Det får du bare her. Det er fint at drikke. Lækkert. Værsgo. Tak skal du have. Ja, tak. Fortsæt en god dag. Tak lige meget. Hyg dig. Hej. Jo, tak lige måde. Hvordan synes du selv, at taxaturen den forløb? Jeg var faktisk meget overrasket, fordi jeg havde godt nok regnet med, at han var lidt ubehøvet, og måske også ville lave lidt ballade. Det var i hvert fald det, han udstrålede, men alligevel så overraskede jeg lidt mig selv, fordi jeg plejer ikke at være så fordomsfuld. Men han var sgu en god gut, det må man sige. Han opførte sig pænt. Jamen, vidste du så godt, at i den situation, der vurderede du manden her ud fra det beskrevne kulturbegreb? Nej, det var sgu ikke lige klar over. Nå, men det gjorde du ved at generalisere manden via hans fordomme. Og ja, det kaldes så det beskrevne kulturbegreb. Desuden så vurderede du manden ved at sammenligne ham med dine egne normer og værdier. Blandt andet ud fra, hvordan han var klædt, for eksempel. Og via etnocentrisme, så vurderede du manden, at han gik i anderledes tøj end dig. Okay, spændende. Hold kæft, mand. Det var fandme en fed fest i går, mand. Det var stiv, mand. Hold kæft, der var nogle lækre damer også. Det var så sindssygt, mand. Det var så lækkert, mand. Og vi fik bare alt for meget. Så du hende der, så hende lyseren Ej, det så jeg godt. Hey, der kommer vores taxa. Hey. Hvor skal I hen? Vi skal bare ind til byen. Bare kør os ind til byen nu. Yes. Du må gerne gå lidt hurtigt. Ja, kom så. Hey, er det soltag, du har der? Ja. Er det så? Kan vi ikke please? Fuck, mand, det kunne være fedt. Kom nu. Jo, selvfølgelig. Kom nu. Ja. Kan det ikke komme op? Vi gider bare ikke have lys. Kom nu. Det der, det er kedeligt. Kom nu. Fedt. Kæft, hvor er han dårlig. Han er fucking dårlig, mand. Nå, men ved du hvad, skal I ind i byen? Nej, vi skal ind og drikke. Vi skal have nogle damer og sådan noget. Ja. Altså, vi skal bare have det tror jeg ikke. Nej. Det var sgu godt. Det er sgu rigtigt. Får du mange damer med det her lortejob? Nej, jeg
kører bare rundt. Hvad tjener du ikke? 10 timer? Nej. Men jeg er jo Jeg tjener ikke som dag. det er jo ikke det store, men det er jo... Ej, det er det fandme ikke. Så fandme lortet job. Det er jo hyggeligt, når der er nogen at snakke med. Ja, men kan du ikke køre lidt hurtigere? Altså, vi skal faktisk nå noget i forhold til dig. Altså, i modsætning til dig, det er fandme kedeligt. Kom nu. Lidt hurtigere. Ja, tak. Ja, okay. Hurtigere! Der er jo ikke nogen. Kom nu. Jamen, vi skal jo ikke køre for hurtigt. Han er langsom, mand. Hvorfor fanden tog vi ikke igen? Vi skal også ind og have noget penge. Ja, kom nu. Ja, bare heroppe. Det er fint nok. Det skal vi bare her? Ja, lad os bare hoppe af her. Tag den, tak. Ja, fuck det her, det gider vi ikke. Så holder vi ind her. Giver mig ikke nogen penge. Ej, du var fandme... 187. 187. Ja, kom. 187. Hallo. Hey, Jeg skal have mine penge. Det var fandme ikke det værd, Kom, kom. Hallo. Hallo. Kom her. Kom. Du kan få dem der, mand. Ej. Nå. Skal vi ikke lige se komme? Han skulle lidt sjovere ham den anden vej. Hvad var dit førstehåndsindtryk af de to drenge? Jeg havde forestillet mig, at der var to drenge med gode manér og god opdragelse hjemmefra. Og måske kunne man håbe to drenge med lidt god økonomi. Det udstrålte de i hvert fald. Og så kunne det jo have været, at de havde fået lidt ekstra med hjemmefra til gode drikkepenge. Det var ikke lige tilfældet. Hvorfor og hvordan kan det være, tror du? Jeg tror bare, jeg havde stillet dem op som to solidariske drenge og to med fornemmelse for situationen og sans for, ja, hvad der lige skete omkring den. Så du havde opstillet en fordom om disse to drenge? Ja, det må man nok sige. Nej, men det skal du ikke være ked af. Altså, det er helt normalt. En af de kritikere, der ser på mennesker på en anden måde, er Tuhiwai Smith. Kritiserer den tidlige form for beskrivende kulturbegreb, hvor europæiske forskere drog ud for at undersøge stammer. Disse blev undersøgt som et folk, der ikke kunne opfinde ting, og desuden uden forestillingsevne. Okay. Det var jeg ikke lige klar over. Nej, men så har du lært meget i dag jo. Det må man sige.